efter krigen. Alle kaldte hinanden for værnemager. Men det forstår de unge mennesker ikke i dag. Nej, vi forstod det heller ikke. Det. Men det sagde vi gjorde. Det var smart. Det var smart. Ja. Folkets justits var ubarmhjertig. Ja, uha, det der. Vi kendte jo en pige fra 3. baggård, som blev kaldt tyskertøs. De kom en maj morgen og hentede hende. Ja, det vil jeg gerne se. Men vi så brasen ud. Ja, det, ja. Vi havde været på dansetten natten inden. Ja, det havde vi. Og danse til den årlige morgen til nære musik og trækpersoner. Umba, umba, umba. Men det kom jo simpelthen og hævde ud på gaden. Spyttede på hende. Ikke kaldte hende feltmadras. Og til sidst så kronragede de hende. Ja, jeg synes hun så sjov ud. Hun lignede en mand, der havde været en dame. Og så voldtog det hende på skift ned i en kælder, og det endte jo med, at hun begik selvmord til sidst. Det så altså sjovt ud med det hår. Ja, det er så skægt. Det er så skægt. Men det forstår de unge mennesker i dag. De forstår det ikke.